ikke? Kom, den er bremse, Christian. Kom. Ja. Den er 13 år. Det er sgu også. Ja, det er lidt træt. Det er ikke så meget til fisk. Nej, du bliver til vej. Lad nu være med det pis, mand. Nu vil jeg gerne have den ind. Jeg undrer, det skal du vide. Hvad har du så givet for linen? Ja, den koster 3 gange så meget som hjulet. Det var en fra T. Hansen. Så kører det. Jeg kan ikke lægge mere pres på den, mand. Nej, så slip lidt. Det var måske ikke en line. Jeg har givet lidt tid. Altså, din fiskemarker skal jo svømme ud til den, ikke? Jeg holder telefonen, jeg drikker afsted. Ja, og nu er du nødt til at komme i gang, sådan så vi andre kan få fisket også, ikke? Det er du skal refundere den tid, vi ikke kan fiske. Her er Viben. Ja. Hold nu kæft. Hvor er det sygt det her, mand. Jeg håber ikke, jeg lå tør for linen. Jeg ved, det er cirka 100 kroner i timen, jo. Med de der 6,5 Jeg giver den maks pres nu. Men det er da også ved at være, ikke? Nej, det tror jeg sgu ikke. Nu kan jeg se spolen derinde. Det er fucking lort, det her, mand. Altså, vi bliver nødt til at komme op. Prøv at flytte jer, så han kan løbe ud efter den. Jamen, jeg får den. Får du nu? Nu skal du hive Max hjem, når du kan mærke, du kan. Ja. Eller strappe op til i hvert fald, så når der ikke er mere, ret meget mere ligner de af. Nej, jeg tror, den sidder rigtig godt fast, siden den ikke er kommet af endnu. Men heller ikke så meget, så det knækker. Heller ikke så meget, så det knækker. Du skal bare have lidt at give af, du. Jeg kommer lige derover, Rico. Ja. Men hvorfor fanden der blive træt? Og så får jeg sætter BR-hjul. Det skal ikke være færdigt, vel? Ja, det hjælper nu på det. Ja, den kommer nu. Men når den kommer ind og kigger, så falder godt den tur det. Ja. Har vi et ordentligt net? Yes. Eller du har det her. Det er sgu ikke stort nok til den her fisk. Jeg kan også bare lade den være, hvis det er. Jeg har også stangen, så kan du så gå hen. hen. Lidt på nettet. Det skal være 1 meter i diameter. Det er bare udenom alle de lorte. Ja, men jeg synes, du offrer dig godt, Christian. Du fik op min sms med gummistøvler, ikke? Jo, de ligger derovre. Nu står han der, hvor jeg også har meget står, kan I se det? Det skulle have været mig. Han har smidt en stang i vand, det kan man se på. Men du husker, er det min kvot, det der, så er det min fisk. Det ved du godt. Ja. Det er fint, det der. Nu når han ikke selv kan tage grej med. Det er forhåbentlig ikke den, der sprang dernede, for så er den sæbe langt væk. Hvor er det kanon. Det er fint, det der. Jeg er bare lidt bange for de åkander der. Det skal ikke være. Nej, det er ikke det værste. Jeg tror, det er en tyfod, du får livet op. Awesome. Hvad er benet, Christian? Er det Yes. Det har du ondt i slipsarmen? Jøderen. Han har fået med halen. Ja, der er en, der fanger noget her i dag. Skal du komme ud der, Jesper? Jeg kan ikke komme så langt ud. Prøv at komme derover. Jeg kan få den ind efter. Kommer der. Han skal lige have lidt. Så kan jeg simpelthen få den op af, så kan jeg få den. Og ret lidt.
mørke? Ja, han var nødt til at låne selvfølgelig på det første, jo. Det er det. Du kan gå nemt herovre, vil du være høre. Ja, men jeg kan godt prøve, men jeg er bare... Prøv at se, om den var den hjælper. Den kommer her lige. Ja, den kommer herover. Det er knægter på den. Det er da bare på anaboler. Er der nogen, der har set, hvad der er endnu? Nej, det er en laks. Jeg tror, det er Jørgen Vej. En laksi. Er det ikke det, der er en dyb gård? Hold da kæft, den er flot, mand. Det er stor, mand. Hold da kæft, Et logo, men Jeg har den i halen, mand. Det er ikke godt. Der er ikke noget at sige. Det var den er så svær. Det vil sige, du har pirket den. Det vil sige, så tæller det ikke engang. fejlbrug. Ja, den skal ud igen, det ved du godt. Selv valgt at slå til mit blæn. Den ryger ud igen, det ved du godt. Sindssygt, det var flot, mand. Ja. Det wonder, den har fået den op. Det er jo ligesom polakkerne, der tyvfisker, når han gør sådan der jo. Jeg så også godt, du stod på røven. Ja, det var helt det. Du løb tilbage til venstre på mig. Op med den, så igen. Ja, jeg er rolig nu. Så tror jeg, den er klar. Det er ikke meget, den er bag nede. Tag den lige i hovedet der. Du har den ikke. Ja, den skal lige løbe ned, og den skal lige kigge. Se der. Ja, det er noget stor nok. Det er dødspjættet. Der stod dernede, var jeg sikker på, at det var dig, ikke? Så tænkte jeg bare, så er der ikke nogen, der får fred i bussen bare hjem. Prøv at høre, jeg er så uheldig, så jeg fanger ikke noget som helst. Jeg fanger en gide. Ja, det er rigtigt. Nej, men jeg har smidt 2 af dem der. Og klar, den kommer igen nu. Christian, indtil videre har det kostet os 10 minutter fisketid. Trækker du med. Så skal jeg blive Jeg videre. har ikke selv bestemt jo. Det er lidt den, der Prøv du at vise dig som en mand for en gang skyld, i stedet for bare at give efter, ikke? Vis nu, hvad Peter B. er jul kan. Ja, præcis. Der var nu i nækskoen ud. Har vi et navn til den? Hold da kæft. Nu er den færdig. Den er sten død, du. Nu tager du den altså rundt om hovedet. Så der. Den har ikke været græs. Prøv at se en gang 20 fiskeri. Det er jo ikke rigtig fiskeri, det der. Gør du ikke? Ja, tag den i hovedet. Det gør noget for. Slip. Bare slip den, Jet. Bare slip den. Det får også med det laks, det bliver huske, at jeg har spist bare nu. Ja, du er sindssygt. Så får den hele vejen herover. Så nu. Sådan, mand. Sådan. Bum, tak. Mange skal også høre det. Nej, jeg vil tage den op, så er du Prøv heroppe. lige at se en huskekogning, det der. Nej. Skulle lige klare, at det var en god fight. Prøv lige at se en amatørfisker. Åh, mand. Der ligger et gokkejern over i tasken over, hvis det er. Sweet, mand. Det er så ikke... Det er jo lidt at holde ud i. Sindssygt, mand. Prøv lige at få den...
Skal I hente det der gokkejern? Der er en lille vægt der. Jeg ryster bare hele kroppen. Det var flot. Det var noget... Det var sindssygt hårdt, mand. Men det er også, når man har krøvet halen, så er Ja, det var sgu da der jo endnu mere udløb i den. Jo. Bare væk. Den er kraftedeme stor. Ja, er det ikke en ørred? Er det noget? Ja, det er sindssygt, mand. Hvordan går det? Og på under, eller? Det kan du se på farverne, ikke? Der er ikke noget næb. Du får selv lov at gokke den. Kan du lære at leve med det? Ja, jeg må godt. Nej, er det ikke en laks? Ja. Det er en fin fed. Det tror jeg. Den er flot. Skal jeg godt den her? Jeg skal lige godt den først. Bare lidt ned. Har I vægt med? Hvad siger du, mand? Det knurrer af det. Jeg tror også, jeg er væk for. Der ligger en lille en der. Jeg har en digital væk for. Smuk. Så, op med trofæet, Christian. Den er eddermame flot, den der. Ja. Prøv lige at holde den. Ordentligt op. Du hele tiden ryster, mand. Sådan her. Super.